lige og rensel med mit gris. Ja, men det, nu holder han altså klogsen. Hvor har du gin for en kæreste? Men han er jo gin. Så er jeg så var på kogen. Men nu har jeg ord til Pet. Du ved nok til, at der var jo en ord til, at han skulle høres. Ja. Og Erik Vestergaard, han var mjølkusker om. Så havde jeg jo bøj med Erik om, at han kunne få en rulle bindgården op, og det var på brugsvænden, ja. Ja, det var den over brugsvænden, ja. Jo, det kunne han i dag godt. Dengang, der skulle de have bøj med mjølkusker og alverdens ting. Det ved var de aldrig om. Det var alverdens sager, de skulle have fat i. Nå, så kommer han jo tilbage til Heje med at rulle. Men så siger han jo til Heje, når du har en afbrød, kan jeg så få lov at lade det kan du få, det er for lidt god jord af Heje der, at han havde lidt mere kun end det kun til en havs og en vindgård. Ja, det var jo, han ville drage Heje. Ja. Og så havde jeg aldrig hørt den til. Jeg skulle have klogen, og så vidste han godt, når Vindegård, han havde sådan hjemme ved den boer, det kunne sætte ud, hvor meget der klog det igen. Nå, jo. Den skulle han jo låne. Jo. Det kunne han det da godt. Men kun når han så det over, det var sådan lidt mærkeligt, han ikke hører mere til det her. Så var han over her, det han skulle ind selv på. Kan købe noget, de sagde. Nå, det tog kun det for det var betalt. Jamen, det tog jeg, når det var det bedste. Nå. For han skulle have for en jammer. Den var lige så god som ny, og han skulle have en ny, den kostede så 100 kroner. Ja, det er meget, sagde han, nej. Så har han jo brugt det at binde op for at kalde det. For søren. Så der har han meget til at op med 100 kroner. Ja, den har det. Det bor han gående over den. Ja, så skulle du lige have det der her. Ja, det er der. Ja, det var en mand af dem. Dengang han skulle købe noget ølkøl ud, og så sagde han, så sagde jeg, hej, har du haft dem der gamle? Ja, de begyndte først at læge. Da han så var hjem, så begyndte det at gå. Ja, så var den godt. Ja, det er så god der. Ja. Det var da værd, jo her, han fangede ham med Lasse. Og så lige med alt, han ikke en chance. Gjorde det til nu? Det gjorde vi her. Nå, var her, undskyld. Ja, det er perfekt. Nu ringer den på mig. Nej, det har jeg godt hørt før. Jeg vil godt se, hvordan det sker. Den har jeg hørt før. Nej, det er godt ikke. Jamen, det var spredt, den skulle også skæres helt op, men jeg hus igen. Gør han det? Ja. Nå, Ejner. Nå, ja, han gjorde det også. Ja, han gjorde det også. Ja, det var ham. De gjorde der begge to. Der var en, der hængte ude i skoven. Nu skulle de skære i en rev, for det var ikke hus igen. Ja, det var right. Det er jo en god der sagde. Så var det ikke for eksempel. Ja, det var rigtigt. Ja, han hang til sød. Det skal der ske, han kom på. Det var det Men der var Kurt Raul der, hun der gav hen til. Og den? Nå, han der gav. Det må jeg mærke, når du kom til øjne ud. Det er nok Ja, og tit. Det var helt, det var. Tak for mad. Tak for mad. Tak for mad. Ja, Kurt til at skure, de skulle have børn. Ja, det kan jeg godt Jeg vil godt huske, at jeg gik ud i klasse med Christian. Jo. Ja, det er faktisk godt. Han kom der hjem. Ja. Ja, men også den dag, de blev kaldt hjem fra skolen. Ja. Han er Nu må du hælde på vasket op.